Maginon IPC 10AC lad IP-kameraet holde øje med dine værdier, når du ikke er hjemme. Maginon IPC 10AC er det optimale kamera til overvågning af huset, lejligheden, dine dyr, værkstedet eller et forretningslokale. Kameraet kan tilsluttes til computeren via LAN eller trådløst via WLAN, og Maginon IPC 10AC har næsten ubegrænsede muligheder til indendørs overvågning, når du er på ferie, ude at spise, til fest eller et helt andet sted i verden, kan du altid holde øje med dine egen dele. Kameraets objektiv kan fjernstyres via computer eller mobil og drejes 270 grader vandret og 90 grader lodret, så lokalet kan overvåges fra alle vinkler. Med det indbyggede infrarøde lys bevarer du også det fulde overblik om natten. Maginon IPC 10 AC har indbygget mikrofon, så det kan anvendes til lydovervågning, f.eks. som babyalarm. Maginon IPC 10AC kan styres fra alle typer PC, bærbar, tablet eller smartphone med Android eller iOS operativsystem. Kameraet kaldes op via browseren eller via en app, der kan hentes gratis i App Store eller Google Play, både til Android og iOS. På den måde kan du altid ændre kameravinklen eller give dine venner og bekendte adgang til kameraet. Med fjernbetjeningssoftwaren er det ikke noget problem. Du kan få en e-mail om forstyrrelser i dit hjem. Maginon-kameraet registrerer bevægelser og sender enten et billede til en forvalgt e-mailadresse eller overfører billedfilen til en FTP-server. På den måde får du straks besked om alle forstyrrelser. Via den digitale port kan Maginon IPC10AC sluttes til et alarmanlæg, en højtaler eller andre enheder. Tilsluttede enheder kan aktiveres automatisk ved registrering af bevægelser så har du styr på alle dine ejendele. Maginon IPC 10AC. IP-kameraet til optimal overvågning og sikring af dine ejendomme. Følg altid anvisningerne i den medfølgende brugsanvisning.